Værsgo. Ja, men velkommen til, hvad skal vi kalde det, den døende fjernstyringscentral for S-tog, må vi jo nok kalde det efterhånden. Der er ikke meget tilbage af det gode gamle anlæg. Det vi kan se, det er, at vi fra Farum og så ind mod Svanemøllen station, som er her. Så har vi Hellerup station her, og så har vi Klampenborg-linjen hernede. Det er sådan set, hvad der styres heroverfra i øjeblikket. Med den lille arbejderbej, er der i øjeblikket ude på Hellerup station sidder en stationsbestyrer og styrer der. Det samme gør der faktisk i Svanemøllen. Det som I ser heroppe på FAP'en, som vi kalder det, fjernstyringsapparatet. De røde klatter her, det er rent faktisk togene, der bevæger sig igennem systemet. Hvis vi holder længe nok, så vil vi kunne se, at de bevæger sig fremad. De grønne tableauer, der er tændt her, indikerer, at der er fastlagt en togvej, der er signal fra toget, og alt er, som det skal være, når man kan køre. Så er der nogle røde tableauer, der er tændt her. Det er Carsten, vores informationsmedarbejder, der er i gang med at informere publikum om, at der i aften skal være noget ekstraordinær trafik med det ene eller andet. Og nu ringer telefonen. Det vi kan se her, det er tognummerne. Der er nogle stykker med nummer, eller tableauer her med nummer i. Beklager. Du er på igen. Det er godt. De tableauer vi har her, det er til at vise vores tognummer. Her har vi 562. Hvordan kan jeg vide det? Jo, fordi der er ikke nogen røde klatter foran ham ind til udlændingens i-signal. Og dette her, sådan tableau dækker udlændingens i-signal. Det er den måde, vi finder ud af, hvad der kører af tog. Vores vigtigste instrument som medarbejdere her i lokalet, det er, at vi kan den rækkefølge, som togene kommer i. Så kan vi tælle frem og tilbage, alt efter hvor mange klatter, der er foran og ligeledes bagved. Nu kan jeg stå her og pludre og så videre, og så videre, og så videre. Det hele det klarer sig selv. Det er fordi stationerne, i hvert fald hvor der skal ske nogle aktiviteter med sporskifter, de kører på automatik. Denne automatik, den styres af nogle ældre datamater. Så hvis du skal her med, så skal du nok lige op på den anden side. Så datamat 1, 2 og 3. Datamat 1, den styrede i gamle dage det, vi hedder kaldes banesystem syd, som gik fra hovedbanegården og sådan set var alt, hvad der lå sydpå fra hovedbanen, det vil sige mod Køge, mod Høje Taastrup og mod Ballerup Frederikssund. Toeren, det er så resten af systemet nordpå, nemlig fra hovedbanegården videre mod Farum, til Hellerup og til Klampenborg. Nummer 3, det er sådan set den datamat, som så fortalte de andre datamater, hvad de skulle lave af forskellige togveje på de forskellige stationer, hvor der skal foregå aktivitet. Hvor altså køreplanen er hvor køreplanen sådan set er inkorporeret i, ikke? Så tingene fungerer på den rigtige måde. Der er også i datamaten indlagt afhængigheder, således at togene, når de kommer til for eksempel Valby station, kommer ud i den rigtige rækkefølge. Så det er jo sådan set meget smart. De datamater, vi bruger her, de er fra 1972, og var dengang lidt af et unikum. Det var det, man kaldte multi-input-output datamater, hvad jeg er blevet belært om en gang. Ikke fordi jeg er ekspert på området på nogen måde, men vi kan desværre ikke komme ind i rummet. Der er låst, så det må I have til gode med at kunne kigge på det der. Så, men de fylder godt i landskabet, skulle jeg sige. Til forskel fra de datamater, der skal styre det nye anlæg, de kan stå i det, der svarer til 2 store kølefrysskabe. Så med en kapacitet på gange 1000, det de kan i dag. Så. Det er vist gamle telefondatamater. Det kan sgu godt være. Jeg skal ikke kunne sige det. Fabrikat i Exxon. Ja, det er i hvert fald med. Men det får vi jo se nærmere på, når de bliver taget helt ud af. Det er på printkort, og vi kan ikke skaffe reservedele. Nej, det er det, der er problemet. Det her vil være et problem i mange år. Har du nogle sådan gode anekdoter omkring pålideligheden og? Jamen, jeg kan sige så meget, som jeg har været i det her lokale her i 21 år, så det er jo også lidt vemodigt for os ældre. Vi ja, det er jo en æra, der er slut et eller andet sted, og hvad driftssikkerhed angår, så har jeg kun oplevet, der er nok nogen, der kan fortælle nogle sjovere historier. Altså, vi har aldrig nogensinde været nødt til i det her lokale at forlade det og gå ud og bemande samtlige stationer. Det vil sige, at alle 3 datamater har været nede. Vores køreplansdatamat, 3'eren, den har ofte været nede. Og det er specielt her inden for de sidste 10 år, sådan noget lignende, godt og vel, at det er sket hyppigt. Og det skyldes, at dens kapacitet ikke er så stor.
Den er så blevet forsynet med noget moderne hukommelse, så den kunne arbejde lidt bedre. Supplerende. Ja, supplere lidt op og så videre. Men det har dog ikke forhindret den i, at den bliver lidt overanstrengt en gang mellem den gamle dame, og så kollapser den. Og så er der altså håndarbejde med at sidde og spille på tastaturet her. Og det er jo så på alle de stationer, som datamaten styrer. Og det er jo i det her tilfælde sige Valby, Hundi, Køge, Skelbæk, Hovedbanegård selvfølgelig i syd, og så i nord, det er en tilsvarende station. Og det tager Så de har sådan set kørt meget pålideligt i alle de år? det må man sige. De har kørt meget pålideligt. Jeg har oplevet en weekend, hvor vi har siddet og været foruden datamat 3, og så kun haft én datamat. Altså, hvor den har været helt nede. Ja. Og skulle have kunstigt døgndrag hele tiden. Så er der formentlig ikke så mange, der er i stand til at reparere på det. Nej, det hed sig jo, at der var OB, eller BO, eller hvad han hedder, så Henrik Nielsen. De skulle ikke tage op og flyve sammen. Nej, fordi hvis den flyver faldt, så var der sgu ikke nogen, der kunne reparere. Der var ingen tilbage. Nej, så var der ikke nogen tilbage. Der er så igennem årene, de sidste par år, der er også selvfølgelig flere, der er blevet involveret sat ind i det i en grad. Sådan det er, så der er flere, der kan komme ind. Men det er jo begrænset, hvor meget der bliver serviceret. Det er mest noget med i denne her overgangsfase, at man kommer ind og flytter de her køer, så de sidder nogle hensigtsmæssige steder, så vi kan føde tognummer til togene, når de kommer ud på de strækninger, der er nu tilbage. Og det er jo ikke så mange, så det gør noget, når man nok siger ja til. For S-togstenen siden, alle ved jo forhåbentlig københavnere og så videre, at Københavns Hovedbanegård, der er 12 spor. Men herinde, det vi ser her, det er sådan set kun S-togsporene, nemlig spor 9, 10, 11 og 12. Nu sidder der et stykke papir på her i øjeblikket. Der burde egentlig sidde sådan noget grå plade som det her. Det er fordi, at vi har fået lagt nogle nye dværge ned, nogle nye signaler. Så den er til gravør, denne plade, at blive lavet. Den skulle være kommet tilbage, men det er den altså ikke. Det var som sagt spor 9-12. Herude der har vi så Vesterport station, og herude der ligger så Dybbelsbro station. Perronerne ligger cirka her. De spor, der løber ud her i midten, det er de spor, der kommer ud heroppe. Og det er så ud til vores depotspor, pladsen med depot øst og depot vest. Og hvis man skal sådan forklare, hvor det ligger lidt hen, så ligger det faktisk herude mellem det, vi kalder fjerde hovedspor, nemlig sporet ud mod Valby. Og sporet fra Køge, det ligger hernede, og sporet til Valby ligger heroppe. Så det er sådan lidt, hvad det handler om. Så ligger Enghave herude. Det fylder rimelig meget, det her stykke her. Så det du kan her, det er i princippet at stille nogle togveje, hvis det er jo der, hvor vi har opstillingsspor til S-tog, når vi er færdige med at køre om aftenen. Ikke? Så lander de på Hovedbanegård, så har vi nogle køremænd, der går i hallen og henter dem ud af det omvendt om morgenen, kører dem op til afgang. Og så står lokoføreren klar oppe i hallen. Men lige nu er det så det nye anlæg, som, det er det nye anlæg, der har taget over, som styrer trafikken, og kun i en nødsituation vil du så gribe. Ja, det er korrekt. Anlægger, det er det her, jo ikke? Altså selve centralapparatet, altså sikringsanlægget med relæer og alt det der, det står nede i kælderen. Og det har vi jo fælles med fjern går jo ovenpå, oppe i flugtburet. Så dem deler vi sådan set kælder med. Og det anlæg bliver jo ikke flyttet, selvom det her lokale. Nej, det gør det ikke. Det bliver rimeligvis nok stående. Ellers så er der for mange kælder, der skal flyttes rundt på. Er der nogle planer for, hvad det her lokale skal bruges til? Ja, det jeg har hørt sådan løseligt er, at Fjern vist nok skal bruge det, ja. Kører man farven godt? Så kommer jeg lige op på den anden side, så skal der nok komme lidt herover. Ja. Ups, sådan. Nu har køremanden i farven kaldt mig op, at han vil gerne rangere lidt. Så nu skal vi betjene Farum station. Først og fremmest så skal jeg skifte driftform på Farum. I øjeblikket står den på automatisk drift, så jeg fatter en spornøgle, som de her grønne knapper hedder, og så har jeg mine driftformer heroppe og vælger den knap, der hedder MC. Jeg ved, at den hedder, står ikke på. Og når så ellers driftformen er skiftet deroppe, så kan jeg så vælge spor 1, som ligger her, og så skal jeg ud i spor 11, det er det her spor her. Så nu fatter denne her, og her har jeg mine rangertogveje, så jeg siger 1 gang og 2 gange. Og så hvis man kigger på farben, så vil man se, at det begynder at bare blinke om et øjeblik, og så kommer der signal ud i spor 11. Den kommer der. Sådan.
så nemt er det sådan set at lave signaler på det gamle anlæg. Så kan han se det visuelle Han ser så på signalerne ude i marken. Så nu er der 90 grader i PU'eren, nu kan jeg så trille ud. Sådan. Og kan styre alle de her herlige tog her rundt omkring. Men det hænder jo ikke væk, at nogen af dem holder stille ude i landskabet. Og for at kunne komme i kontakt med dem, så har vi en S-baneradio. Så skal jeg måske lige, nu da det er i gammeldags teknisk interesse, vise den gamle S-baneradio. Den sidder nemlig her. Så meget fylder den. Det var en 450 MHz radio, som fungerede på den måde, at jeg påvirkede S-knappen her. Så sagde det dyt, og så lyste der et tableau, og så trykkede jeg på min taleknap. Så jeg vil gerne tale med tog 50158 eksempelvis. Så gik der et øjeblik, så sagde det dyt igen, og så stod 50158 nummer her, og så kunne vi snakke sammen. Det var en simplex-model, altså tryk og tal, let og dyt. Fordelen ved den var, at hvis jeg nu skulle snakke videre med et andet tog, jamen så pladrede jeg bare videre og sagde, nu vil jeg gerne snakke med 50261 eksempelvis. Og så poppede han op. En yderligere fordel ved den var, at alle førerne ude i deres førerrum, de havde sådan en stor kasse hængende oppe i midtersprossen. Der var en lyttetast. Der kunne man stikke en tændstik i klemmen, og så kunne du altid høre, hvad der blev snakket om. Det vil sige, at fik jeg et problem inde på det centrale afsnit, Østerport for eksempel, af teknisk art, med at skulle indrangere og udrangere det ene med det andet, så vidste alle tog, at der er problemer på Østerport, fint, ingen problemer der. Så tager man det med ro og kalder ikke unødvendigt op. Så fik vi en ny S-baneradio. Computerstyret og det hele. Der er sgu en, der vil snakke med mig her, så jeg bliver lige nødt til at... Og Søren, en god aften. Hvad? Nå for helvede. Jamen ved du hvad, jeg løber min vej igen. Det er godt du. Hej. Nå, det var ikke til mig. Men det er vores nye S-baneradio. Det må være, hvad er vi ude i snart? 3. eller 4. generation, det kan jeg sgu ikke lige huske. Som volder også en del problemer, hvor jeg desværre nok er kendt ved det, at den ikke fungerer optimalt. Det går fint, når der ikke er travlt eller noget, og der ikke er meget trafik på den, så kan den godt følge med. Når vi har travlt, og der popper mange tog op, så begynder den at kløjse i det, så er det ligesom, det ikke rigtig vil følge med. Den fungerer så at se på den måde, at jeg her i højre side af billedet, der har jeg oplistet alle de tog, der er tilmeldt. Der er voldsomt mange her, nu må jeg lige sidde og prate med, jeg ikke kører så meget her. Men den deler i øjeblikket plads, altså alle de tog, der er listet op her, bliver delt imellem alle de pladser, der sidder og styrer. Der sidder en server, som gerne skulle lede opkaldet hen til den plads, som der bliver kaldt fra. Når toget kalder op, så kommer det herover i opkaldsliste med tognummer, og så påvirker jeg mit tastatur, og så popper den op, og så går der et øjeblik, og så skulle der gerne være hul igennem, og vi kan snakke sammen. Den har en facilitet, nemlig at jeg kan sende fastmeldinger ud. Det vil sige, at jeg kan vælge at skrive her, jeg tror det er 16 eller 18 karakterer. Jeg har også nogle fastmeldinger, jeg kan sende ud. De står her. Nå, det var der bare lyv, jeg sagde her. Der burde stå nogle fastmeldinger. Det gør der så ikke. Men der kan man skrive til ham for eksempel stammebyt på Hovedbanegården, i stedet for at snakke med ham, hvis der er noget travlt, eller man ikke gider at snakke. Ja, så har den en anden facilitet, der sådan set er meget okay. Man kan omstille fra radioen til telefon. De er så connectet med noget forbindelse. Således at man kan stille om til, hvis for eksempel Hellerup Kommandopost skal snakke med et tog, der kalder mig, så kan jeg så stille dem videre til Hellerup Kommandopost. Så snakker Hellerup toget sammen via mig. Og jeg kan sidde herinde og høre det. Ja. Der er sådan set ikke meget mere at tilføje det. Så det gamle, vi håber på at få en ny, som virker. De gamle radioanlæg er så taget ud. Ja, det er ikke lang tid siden, der var en tekniker heroppe, hvor jeg så spurgte til, jamen 450, det var Jan Ejland. Ja, han kender jeg godt. Ja, nemlig. Ja. Han er på radio. Siger til ham, det gamle den fungerede jo enormt godt, så hvorfor ikke bare få den tilbage under en eller anden form? Altså 450 MHz område, det kan der ikke være i brug så meget mere. Det viser sig altså, der er sådan jo fejl, for det er det åbenbart. Ja, man er jo stoppet med det der NMT, der også kørt 450 MHz. Men man bruger så 450 MHz område til noget andet. Ja, det er måske for noget GSM. Det kan man måske ikke engang få lov til at bruge mere. Ja, men jo højere du går op i frekvenser, jo kortere skal du have med, man siger. Det er jo ikke så, altså... Desværre. Så sådan er det.
Jeg tror ikke, at det skulle da lige være at fortælle, at vi har en logskærm her. Det er den her også. Den fortæller ved hjælp af dato og tidspunkt, forskellige hændelser, hvad der sker, om togene er forsinket, hvad jeg har lavet af manipulationer til datamaten. Jeg kan også gå ind og tage et billede af, hvordan mine stationer har det, altså hvilken status der er, om de har nogle fejl. Fejl i sikringsanlæg, eller fejl i kabelinformation, batterifejl, hvidt og farvet lys og det ene med det andet. Det bliver oplistet her. Det er så det, vi kan bruge til vores fejlretningskoordinatorer. Sådan som jeg forstår det, så printer datamaten også noget loginformation ud, som så bliver samlet op til skiltestyringen. Er det rigtigt? Nej. Er det sådan, det fungerer? Den nye skiltestyring, den kan jeg faktisk ikke fortælle dig ret meget om, fordi det er sådan set info, der har den. Det foregår igennem nogle datamater. Men i gamle dage, der var der rent faktisk også, der styrede det der. Hvor det sådan set var anlægget. Ja, det gjorde det nemlig, fordi tognummeret, samtidig med at det gik ind og satte signaler og det ene med det andet her, så drejede det også skiltene på perronerne. Ja. Og den kunne jeg manipulere med. Der har jeg 4 knapper her. Det her tastatur, der står her, eller sidder her, det er faktisk et tastatur til at gå ind og manipulere med datamaten og overrule den, man sige. Men i dag, der er det så, man tager stadigvæk udtaget fra den datamat, der styrer, men behandler det så i en computer, således at monitorskærmen på perronerne kan fortælle, hvor lang tid der er til næste tog. Ja. Plus at det kan styre togviserskiltene på perronen, med hvor lang tid der også er til næste tog, hvor langt toget er osv. Og det er så igen MAS, der har en finger ind, altså materielstyringsfunktionen, som i gamle dage sad deroppe i krogen deroppe bagved. Det er så dem, der har en finger ind i spillet og går ind og fortæller datamaten, hvor stort er det her, så hvor langt er toget, ikke? Er det på 1 sæt, 2 sæt, 4 eller 8 vogne og så videre. Så der er mange, der har, hvad skal man sige, fingrene eller kablerne nede i disse datamater, hvilket så desværre også er med til, at det der informationssystem med togviserskilte og så videre ikke altid er optimalt. Beklageligvis for vores kunder. Det har været sådan i mange år, at det har været plads til forbedring. Ja, hvad man nu skal kalde det, ikke? Ja. Men vi har da stadigvæk kunder, så de må da være nogenlunde tilfredse derude i Fædreland. Så kan jeg altså ikke finde på ret meget mere at fortælle om det. Og det er jo så også den information, der går til den der byens puls på internettet, sådan som jeg forstår det. Ja, der tiver du også et eller andet ud, men den kan samtidig også præcis, hvor togene de befinder sig, og hvor meget de er forsinket. Ikke? Ja. Men den skal man heller ikke stole for meget på. Den kan så drille i samme omfang som skiltstyringen jo, fordi det er plus at den pludselig kan poppe op med nogle tog, der slet ikke kører. Okay. Altså vi er jo begyndt at bruge, når vi sidder over på den anden side, der er vi faktisk begyndt at bruge byens puls. Ja. Som, hvad skal man sige, en informationsmiddel til FC-medarbejderen. Ja. Hvor forsinket er de tog, jeg så er det selvfølgelig et problem, hvis den ikke er retvisende. Ja, nu har vi jo så kørt nogle store projekter, blandt andet med Hellerup station her, hvor vi skulle i brug tage et nyt sikringsanlæg derude. De nye vendespor. Ja, der er lagt i, ikke? Der skulle man jo skrue på anlægget over en weekend. Jeg sad blandt andet og havde en vagt derude. Og det var sådan noget med ind- og udrangering gennem spor 8 og gennem spor 3. Og der kunne du så på byens puls se, at der lige pludselig kom nogle tognumre, som ikke burde være. Falske. Ja. Og det, så er man baseret og begynder at spekulere i, hvad pokker er det her for noget, fordi der er et spøgelsestog der. Vi kørte nogle specielle numre. Normalt så er B-tog hedder 202, og så er et fortløbende nummer i enden, når de kører sydpå, og 201, og et fortløbende nummer i enden, når de kører nordpå. Hvor altid 5-cifrede nummer. Og her der kørte vi med 249 og 248 nummer, tror jeg nok. Og 250, der kan jeg sgu ikke huske, det er også lidt. Men der poppede 201 og 202 nummer op på byens puls. Så om det er computeren, der går ind og genererer en normal køreplan oven i det, som den rent faktisk ser ud i marken, det tror jeg sgu ikke sige. Det er jo selvfølgelig ikke så kritisk for den almindelige forbruger. Det er mere kritisk for jer, hvis man begynder at bruge det. Ja, det kan selvfølgelig også være vildledende for den almindelige forbruger, hvis man har sagt, at togene kører sådan og sådan, og de så ser et andet billede på. Men det er jo sådan mere et overbliksbillede, man får der, så det er jo mere sådan fornemt, hvad farven er, hvad temperaturen er, ikke? Ja, klart. På nettet. Ja. Der er jo den anden smart ting med det nye anlæg derovre. Her har vi jo ikke nogen indikering af, om toget er forsinket. Så skal jeg da i hvert fald kigge på min logskærm her og finde kode 75, og så se. Det kan du ikke se. Nej.
Det kan du på den nye. Det kan man på den nye med en farvekodning eller noget. Ja, lige nok. Det er hen over selve, der skal du nok lidt tæt på. Over selve tognummeret. Ja, det er nok svært at se, men her, der ligger en lille grå streg. Ja. Han er rettidig. Det vil sige, at han er under 3 minutter forsinket. Så hopper jeg lige rundt forbi her. Nej, der er desværre ikke rigtig nogen, der er forsinket. Nej, det bør det men de bliver gule fra... Ja, men... Nej, han er sgu ikke forsinket her. Han er rettidig. Og vi har en her. Han er god. Den er god. Ja. De bliver gule, så bliver de røde, og så bliver de blå. Og blå, så er vi oppe i 10 minutter, eller derover. Tror jeg nok, det er. Jeg kan sgu da lige huske det. Det må jeg jo blankt erkende. Men det er jo sådan set et glimrende lille stykke værktøj. Fordi hvis der alt er gråt, jamen så kan jeg læne mig tilbage. Altså, det går simpelthen godt i kongeriget i dag. Så kan man se fjernsyn. Ja. Og hvis det er rødt det hele, eller blåt det hele, så har vi travlt. Rigtig travlt. Så. Men altså, vi skal jo nok på et eller andet tidspunkt få lært at bruge det. Det er jo det, vi kommer til at arbejde med, så er der jo ikke så meget raft om. Der er ikke nogen vej udenom. Nødt til at bide det sure æble, nogle af os ikke, og så må vi arbejde med det. Vi har dog trods alt fået nogle ting gjort ved det nye anlæg her, som er ret effige, om man så må sige. Hvis man kigger herude ved i-signalerne, så er der nogle små indkørselssignalerne til stationen. Ja, det er i-signalet til Østerport herinde i spor 5 hedder den her, ikke? Der ligger så nogle, vi kalder dem soft keys. Okay, ja. 13 står der her, og den er grøn. Det vil sige, at når jeg skal ind i spor 13, jamen så kan jeg nøjes med at klikke på den. Den der. Okay. Jeg skal ikke have både et begyndelsespunkt og et endepunkt. Nej, okay, det er så ja. Shortcut til at stille en grunden til, at den er grøn, det er, at du altid stiller grønne signaler ind i spor 13. Fordi at det er noget med afkortet togvej og så videre. Men ellers, hvis jeg klikker her på U'et, så laver den en gennemkørsel i spor 5. Og ligeledes heroppe. Hvis jeg klikker på U'et igennem spor 6, jamen, så laver den en indkørsel der. Så der er en nemmere betjening. Ja, der er en rimelig nem betjening der. Ved hovedbanegårdens i-signal, der står der både 11 og 12. Ja, det siger jo sig selv, om jeg skal ind i spor 11 eller spor 12. Så, ja. Og det samme hernede ved hovedbanegårdens i-signaler i den anden ende. Spor 9 og spor 10. Og hvis vi kører op til Skelbæk station ligger her. Det er jo sådan set bare en teknisk station. Der er ikke nogen, det er kun fordi, at vi skal sortere togene der, man har lavet en station. Der har vi så et K og et V mod henholdsvis Køge eller Vand. Ja. Så, og dem kan man så nøjes med at klikke på, så har man sådan set lavet en gennemkørsel. Og det er en smart ting. Det er hatten af for det er helt sikkert og vist. Det er en forenkling. Ja, stor forenkling. Det må man sige ja til. Og hvad var der nu lige farven betød her på... Der er en, der er grøn her, og så er der nogen, der er gule. Som I kan se, den der kommer med grønt her. Jeg ved ikke, om man kan se på videoen der, men han har også grønt i P-uren, i uren og på mellemblok-signalerne herude. Okay, det viser hvor... Det vil sige, at vi ved, når vi ser den grønne farve, at her kommer der et tog, der kører på grønne signaler. Ja. Altså på ydersignaler. Hvorimod, hvis vi nu kigger på Østerport, spor 6 her, holder et tog her, der er bare en hvid streg. Det indikerer, at vi har de 2 lamper tændt i 90 grader i P-uren, eller dværgen, whatever. Og den gule indikerer for mig, at det er en HKT-togvej, en S-togvej. Og ydermere i udkørselssignalet og i mellemblok-signalerne viser vi betænkte stop. Kineserøje. Det er det, som vi også kalder annulleret signal. Hvis du tænker på en dværg, eller jeg ved ikke, hvor meget du er inde i signaler og så videre, ikke? Men altså, når du viser lamperne den her rækkefølge her i dværg eller piv, så er det annulleret signal. Så man kan sige, at overblikket på det her anlæg, det vi sidder og arbejder med, er meget fornemt, fordi vi får vist, hvad signalerne rent faktisk viser ude i marken. OKT-anlægget, du nævnte, det er sådan et hastighedskontrol og togstopkontrolsanlæg. Som standser toget, hvis man kører for stærkt, eller hvis man... Det er forløberen for ATC, men det er faktisk bedre end ATC, må man sige. I S-baneudgaven. Ja. Det gør, det er jo, at der ligger de her dobbelt ledninger nede imellem skinnerne. Linjeledere kalder vi. Og der ligger så en boks for hvert afsnit. For hver lille nummer, der står her, det er et HK10-afsnit. Det svarer rent faktisk til, at vi havde et signal stående for hver af de her små hvide streger. Så hvis der er plads til et tog herinde, og der er plads til et der i næste gang, jamen, så kan vi faktisk have lige så mange tog holde, som der er afsnit af.
Det fungerer på den måde, at anlægget finder ud af, hvor langt frem i systemet er der frit til et forankørende tog eller signalstillingsstop. Og regner sig selv ud, jamen her der kan jeg køre 100, 120, 80, 60. Når du så nærmer dig et farepunkt, så bliver toget så droslet ned i hastighed. Og hvis føreren ikke selv bremser, så bliver jo farebremset til sidst nedbremset. Det kræver ikke ydre signaler for hver sektion. Jeg har også lagt mærke til nogle steder, at man faktisk godt kan have flere tog holdende på strækningen, der er ydre signaler. Altså hvis vi kører på gammeldags manér, jeg troede faktisk, at der var... Vi kan tage et eksempel. Hvis du nu skal køre mellem Svanemøllen og Østerport på gammeldags manér, så har du maksimalt plads til 1, 2, 3 tog. Det kører ikke. Er det bedst at stå herinde i lyset, eller vil du have mig ud i lyset? Det gør ikke noget. Det er så bagsiden af Fappen, fjernstyringsapparatet. Der sidder sådan ungefær omkring cirka 10.000 pærer i. Små 32 watts pærer. Så og da der ikke er nogen sådan skematisk plan her, så er der sådan noget, når man skal skifte sådan en, jamen, så er der en af medarbejderne, der går herom, og så er en anden, der står og banker på den anden side. Nå, der er du! Og så er en lygte, så man lige kan skudde her lige med den næste. Og hvis den virker, så fint. Der er ingen dokumentation specielt over det her. Det er der nok et eller andet sted. Men man kan jo se, hvad det her det indebærer. Det indebærer jo altså kilometervis af kabler og ledninger og multistik, der sidder hernede med forbindelse videre ned til kælderen til indikeringer og det ene med det andet og det tredje og det fjerde. Så der er rimelig meget snor herinde. Så hvis der er nogen, der skal bruge nogle kabler, så bliver der snart en masse små korte ledninger til modeljernbanen. Hvad der ellers måtte være. Det kan også være, at Jernbanemuseet, jeg tror faktisk, de er interesseret i at overtage noget. Det man så ser herovre, det er så relæerne, som hver gang at man ude i betjeningslokalet trykker på nogle knapper, så trækkes der et relæ her, og der bliver sendt ordre ud. Systemet fungerer jo på den måde, når man sidder herinde og fjernstyrer, at vi sender en ordre ud til anlægget ude i marken, som så sender en indikering tilbage, som vi så får projiceret op på Fappen her. Og den cyklus, der går derfor, jeg trykker på knappen til, jeg ser, hvad jeg har lavet, der er en 6-7 sekunder, sådan cirkus. Hvor den på det nye anlæg, der er det samme øjeblik. Ja, de er under et sekund i hvert fald. Ja, reaktionstiden ligger på. Men her der har du sådan set et billede af, hvad det er, der sidder inde i relærummet, fordi det er faktisk sådan nogle printkort her. Hvis du kigger hernede, så kan du se, der sidder nogle printkort. Og dem sidder der altså en milliard af i sådan store racks. Der kan vi desværre ikke komme ind. Beklageligvis. Så er altså det. Så har vi vores ormegård, om man så må sige. Det er sådan en halvkælder, vi har hernede. Eller kabelkælder, eller hvad vi nu skal kalde den. Det er simpelthen alt, hvad der ligger af kabler her fra Fappen og fra betjeningsapparaterne, som løber ned og bliver samlet her, og så løber videre ned i kælderen, ned til relærummet. Jeg ved ikke, hvor mange kilometer kabel der er her, men det er sikkert ikke få. Og der ligger sikkert også mange andre spændende, interessante ting, der er tabt i tidens løb.